schon gedreht. Nur da lang. Ich war schon auf. Hvad har du fanget den på? Flue. Flue? Ja. Ved du også, hvad det var for en flue? Jamen, det var sådan en lille skøjteløberflue. Skøjteløberflue? Ja, ligner det lidt. Okay. Hjemmelavet. Jeg har ikke så meget forstand på, men skøjteløberflue hjemmelavet. Ja, sådan noget i stil. Godt. Ja, mange tak. Ja. Må jeg bruge det på YouTube? Ja, det må du gerne. Godt.